Så er jeg hjemme igen. For Lidl er lige spist en is. Så skal de tørre mig munden, og min næse drypper. Smid min taske. Og tørste hele tiden, så har jeg købt noget mælk. Mælk og kernemælk. Så det var lige 130 kroner på kasker lige med. Men det er jo helt sidst på måneden, så det kommer ikke til at påvirke mit afdrag så meget renter. Lige her om en uge. Så der er sådan helt fugtigt. Fugtigt og lover i ufer. Og det jeg skal betale i de renter afdrag bliver nok låst på mandag. På mandag bliver renterne og mit afdrag nok låst til oktober. Så, men det var ikke mere. Det var så nærmest, det er jo så snart 1200 kroner, jeg har brugt. Så jeg betaler så også afdrag på den anden kasker, det er så. På den anden side, så har jeg købt noget, jeg skal bruge i oktober også, så jeg kan gemme 500 kroner på mandag eller sådan noget. Og så 1000 kroner. Åh, må jeg ikke. Jeg vil gemme 1000 kroner og 2000. Af min førtidspension. Oktober. Jeg skal måske, at jeg har noget drikke nu, fordi jeg er vildt tørst hele tiden. Jeg kan ikke uploade nu, for det er nødt til at lige at lægge mig og hvile min ryg. Jeg skal lige skifte mine briller. Jeg ligger og ser luksusfælde, det er sådan noget 11 år gammelt. Og det der Pluto TV. Det er sådan et ung par, de tror hun er 27 år, han er 28. De har lejet sådan en kæmpe, kæmpe gård, 300 kvadratmeter gård. Så som de har lejet, så har hun gamle bækker der i så en heste, hun ikke vil have med og så. Nej, det er de her yoghurt, jeg snakker om. Snakker det smager helt vildt godt. Så, lad os drikke. Nå, det er lang tid siden. Lad os drikke noget kernemælk. Fandt sådan noget ost til 15 kroner. Og så en enkelt cola. Så en vis. Det koster 15 kroner og holder så til. Den holder så 27. i 6. Så jeg begynder at samle sammen. Yes, så begynder så småt, men jeg køber lige sådan med noget mellemrum. Altså det er så 2025, det er ikke næste år, det er næste år, det er 2025. Så når der kommer noget ris, det er så 27.6, når der kommer noget, der holder sig til den 10. eller sådan noget, eller november 10. november 2025, så kan de købe 10 kilo mere eller sådan noget. Jeg har tre forskellige datoer. Yes, så den der helt vildt billigt. 29 kroner for 300 eller andet gram. Jeg kan ikke lige finde, der er hvad på det over 375 gram på 29 kroner. Så det er helt vildt billigt. Og der er også masser af sukker. Sådan ost, der er ost 15 kroner. Lad os med de to boller ind til 3 kroner. Lad os lige gemme sådan en tepjens. Det er dem her, jeg vil godt spise en af dem også. Bare en sovsløb. De smager vildt godt, de her.
sådan nogle yoghurt, lime yoghurt. Smager super godt. Hvis vi lige har noget at drikke, så lad os tage noget kandemælk. Lidt rystet. Jeg ser helt vildt tørst hele tiden. Det er mega irriterende. Så jeg skal tage et drink, så jeg kan lige have mælk hver dag, det også. Mælk koster os også 15 kroner, så 3 liter mælk er så nærmest 50 kroner om dagen, og så. Smager super godt. Noget italiensk dessert yoghurt. Og min næse løber. Jeg er tørst igen. Jeg skal ikke plads til den her. Lad os lige flytte den der. Lad os drikke noget mere. Det var lige en liter. Jeg ved ikke, det koster 15 kroner eller sådan noget. Så skal jeg 15 kroner, det er altså, hvad er så et kilo? Det er 15 kroner det her. Sådan et kilo ris her koster 14,95, og sådan en liter mælk koster mere et kilo ris. Yes. Jeg skal lige have min taske på plads, så bukser og luk døre og så. Det var 130. Og sådan helt fugtigt og dummert. For jeg gider ikke sidde og oplukke nu. Cykler til Lille fredag eftermiddag. Og køber stor pose slik. Little Hall 130 på kredit. Jeg kan næsten ikke læse min egen skrift, men jeg vil ikke mig nu, fordi jeg ikke sidder nu og oplukker. Så slukker lyset der. Så giver jeg min sko plads. Smed papir ud sko plads.
lige smide pivet og task. Tasken den skal væk. Så jeg har jo spist aftensmad. Jeg vil bruge en liter kakaomælk, eller kernemælk. Lige drikke det sidst, for du skal ikke stå der. Du skal ikke stå der flere timer. Der er sådan en hel lummert fugt i den lunge. Jeg skriver lige en liter. Lige at kærmælk, og jeg er stadig tørstig. Men altså, nu har jeg drukket, blev ved med at drikke. Nu skal jeg skubbe i morgen. Jeg skal også bade i morgen. Min næse lukker igen, det gør den hele tiden. Så jeg vil hoppe i seng igen.